Velkommen til den her første video, der handler om kulhydrater. Den her video fokuserer på monosakkeriderne og nogle af de egenskaber, de har. Hvordan lidt generelt om kulhydrater, lidt om hexoser og pentoser, lidt om aldoser og ketoser, og endelig noget om reducerende karbohydrater. Først og fremmest kan man sige, at er noget, som de fleste folk kender navnet på, fordi det står på bagsiden af alle vores madvarer, så man kan sagtens vide, at kulhydrater er noget, der findes, uden at vide specifikt, hvad det kemisk er. Kemisk kan man sige, at det handler om typisk at have noget karbon, noget oxygen og noget hydrogen i forholdet 1 til 1 til 2. Altså på sådan en måde, at hver gang man har et karbon, så har man ligesom et vandmolekyle, og det er også der, navnet kommer. Karbon, kul, øh, vand, hydrater, så det er kulhydrater. Og det mest kendte eksempel, det er jo, når man skriver op sådan her C6 for 12O6. Det ved vi jo godt i sådan rent organisk-kemisk forstand ikke er et særligt præcist øh, måde at skrive molekyler op på, så som vi kan se her, der kan det faktisk betyde rigtig mange ting, men ofte så er det jo glukose, man mener, at man skriver det op på den her måde. Kigger man lidt mere på koldhydraterne, så ser de nogenlunde sådan her ud, så de indeholder noget med noget oxogrupper, og så en forfærdelig masse hydroxogrupper, der sidder på sådan en rimelig straight carbonkæde. Kulhydrater er bare en måde at omtale dem på. Man kan også kalde dem karbohydrater, man kan også kalde dem sakkarider. Kært barn har mange navne, det betyder ikke noget forskelligt. Og kulhydrater er oftest nogle molekyler, som er rimelig store, når man kigger på dem. Men vi starter altså med den mere grundlæggende opbygning af dem, som handler om at kigge på de mindste dele, altså monosacchariderne. En af de første ting, man kan skille og opdele monosaccharider efter, det er, hvor mange karbonatomer de indeholder. Så på den måde, der kan man ligesom omtale, at man kan have kulhydrater, som er dioser, altså hvis de har to karbonatomer, og trioser, hvis de har tre, og tetraoser, og pentoser, og hexoser osv., og hvis man har lyst til det. Der er dog en pointe i at sige sådan, selvom de her molekyler alle sammen er sådan meningsfulde kemiske, og man kunne fortsætte så lang tid, man egentlig havde lyst, så vil vi særligt fokusere på hexoserne. Og det skyldes, at de sådan rent biokemisk er de mest væsentlige, det er dem, der forekommer mest. Og det er der også nogle sådan få kemiske pointer i, men den væsentligste er sådan set, det er dem, der ligesom er, når vi ser i fødevarer, når vi kigger ind i levende ting, så er det dem, der er. Og en øh, anden væsentlig pointe, man kan sige om øh, kulhydrater, det er, at man gerne må bemærke, at den her endelse ose er noget, der går igennem. Så har man noget, der ender på ose, så er det meget sandsynligt, at man har med et kulhydrat at gøre. Pentoser er måske også en klasse, man godt kunne snakke om i biokemi. Der er i hvert fald nogle honorable mentions, for eksempel er ribose en pentose, og den kender man for eksempel for opbygning af både RNA og DNA og ATP. Den er sådan tegnet her, hvor vi ligesom kan se, at vi har sådan en femledet ring, og der er nogle hydroxogrupper, og så er den ligesom sammensat både i ATP'en og her i rna udsnittet en måde, man kan opdele koldhydraterne på, det er ved at inddele dem i, om de er aldehyder eller om de er ketoner. Det er to funktionelle grupper, vi kender fra organisk kemi. Så her er ligesom et eksempel på et aldehyd, hvor oxogruppen sidder i enden, og her er en, hvor det er en keton, hvor den altså sidder inde i midten af kæden. Ellers kan man sige, om de her to koldhydrater, er sådan set stadigvæk sådan isomeriske på den måde, at de stadigvæk begge to hedder C6-fosol o 6 og øh, har man sådan forskellige typer af kulhydrater, så kalder man dem, hvis det er aldehyder, for aldoser. Så sådan der går ligesom igen. Og det samme, hvis det er ketoner, så kalder man det for ketoser. Og de har så også forskellige navne, så aldosen her, den hedder for eksempel alose, og den her, som er en ketose, det hedder så psykose. Så, det forskellige kemiske stoffer sådan set. Det er også værd at bemærke, at har man en ketose, så sidder ketonen ligesom altid på carbon nummer 2. Rent kemisk kunne den jo godt sidde andre steder, men altså, når vi kigger i naturen, så er det bare altid toerne. Sådan er det. Det er jo også værd at bemærke, at man godt kan finde sådan en ekstra øh, sammenkædning af ord, sådan, så hvis man gerne vil beskrive, at nu kigger vi på hexoser med kun 6 karbonatomer i, så kan man også øh, man kan sige, derudover sige, om det er aldoser eller ketoser at stå det sammen, så man kan snakke om aldohexoser og ketohexoser. Så specificerer man ligesom begge dele på samme tid. Aldosen og ketosen, som vi så på lige før, var tydeligvis forskellige stoffer. De havde forskellige navne, forskellige funktionelle grupper, så man kan sige, at de er funktionsisomerer sådan set. Det vi skal se på nu, det er, at koldhydrater har den egenskab, at når de kommer ned i basisk væske, så kan det hydroxid, der findes nede i den basiske væske, lave det, der hedder en omlejring eller en tautomerisering, som det nogle gange kaldes, hvor der dybest set indstiller sig en ligevægt mellem at have øh, sit kulhydrat på en aldoseform og på en ketoseform. Så de to stoffer, vi lige så på, aldose og psykose, var meget belejlige, sådan helt ens ud over lige præcis den del med aldehyde og ketone, så de er opskrevet her. Så det vil sige, har man den ene eller den anden og putter den ned i base, så kan man godt regne med, at man har dem begge to i et eller andet ligevægtsforhold. En anden kemisk egenskab, som kan være interessant for karbohydrater, det er, om de er såkaldt reducerende. Og reducerende skal altså forstås i den øh, sådan redox kemiske forstand. Er det her karbohydrat reducerende, sådan at det kan reducere et andet stof og dermed selv blive mildt oxideret. Og det ved vi jo specifikt om aldehyder, at det er lige det, de faktisk kan. De kan blive mildt oxideret og blive til karboxylsyre. Så det betyder sådan set, at alle aldoser, i og med at de jo er aldehyder, de er reducerende. Så der kan man forestille sig, at man kan lave den her reaktion. Så en helt almindelig oxidation af aldehyd til karboxylsyre. Men, jeg fik jo også lige sagt, at ketoserne, de kunne jo omlejre, hvis der var lidt base til stede, til aldoser, Og så betyder det jo i virkeligheden, at har man en monosakkerid, som er sådan en ketose, så kan den jo ja, først omlejre i den her ligevægt, og så kan man lave en oxidation af den. Så i virkeligheden, så kan man sige, at alle monosakkerider sådan set er reducerende, fordi at ja, ketoserne kan ligesom bare omrejres til aldoser og så bagefter blive oxideret. Det virker måske sådan lidt nævnyttigt, at de bare alle sammen kan det, men vi vil lidt senere hen se på nogle karbohydrater, som ikke er reducerende. Hvis man gerne vil tjekke, om et karbohydrat er reducerende, så kan man bare bruge de helt almindelige sådan kemiske test for, om man har aldehyder. Så man kan altså bare for eksempel bruge Tollens test, hvor man tester ved dannelsen af sølv i basisk væske, så den laver ligesom også tjekningen for ketoserne. Eller man kan bruge finis reagens, som øh, omdanner kover i blå form til noget K1 i rød form Den foregår også i base Så der får man også ligesom hele reaktionen her med Og det var hvad jeg havde i den her video I den næste skal vi se lidt på Hvad der kan ske hvis man tager De her kulhydrater Og begynder at lukke sammen i ringe